Vi kører. Ja, giv lige tommelfingeren, når vi er på. Ja, goddag. Mit navn er Tom Wismann, og jeg kommer fra Marinehistorisk Selskab. Og jeg skal fortælle noget om et helt fantastisk skib, som vi er så heldige at have her i Danmark, nemlig kongeskibet Dannebrog. Og det er helt igennem et helt fantastisk skib. Og, men min idé med at lave det, det var, at for en del år siden, der gik det op for mig, at Dannebrog var ved at skulle fylde 80 år. Det var faktisk i 210 eller 211. Og så synes jeg, at det er sådan et rundt tal, så der kunne skibet sådan set fortjene at få sin historie fortalt i en bog. Så det gik jeg sådan lidt i gang med, så tænkte jeg, gud ved, hvordan jeg kommer ind ombord på Dannebrog. Og på det tidspunkt, der arbejdede jeg ude på skoleskibet Georg Stage, ude på Holmen. Og der var jeg blevet gode venner med chefen for Marinestation Holmen, kommandørkaptajn Christian Nielsen. Og ham spiste jeg jævnligt frokost med, og ved en af de her frokoster, så sagde jeg til ham, Christian, hvordan får jeg en kontakt på skoleskibet, eller ikke på skoleskibet, men på kongeskibet, hvis jeg gerne vil lave en bog om skibet, og gerne vil være ombord og fotografere. Min idé var nemlig, at der findes en lang serie billeder fra skibet blev bygget i 1932, og der ville jeg gerne ombord i skibet fotografere i de samme vinkler, så man havde billeder, da skibet var helt nyt, og da det fyldte 80 år. Men så sagde Christian Nielsen, at så er du kommet til den rette mand, fordi ham, der er jagtkaptajn, ham, der er kaptajn eller chef, som man siger i Søværnet, for Dannebrog, han hedder dronningens jagtkaptajn. Og så sagde Christian, at ham gik jeg på officerskole med, så ham vil jeg da gerne lige ringe til, og så introducere dig og din idé. Så sådan gik det, og så et stykke tid efter, så blev jeg ringet op af chefen for Dannebrog, jagtkaptajnen, og ham fik jeg så en snak med, Lars Rosendahl Christoffersen hed han, og jeg fortalte ham så min idé, at jeg gerne ville ombord og fotografere i de samme vinkler. Så sagde han, det synes han lød som en rigtig god idé, men han siger, at det er jo dronningens skib, så hende er nødt til at tale med, og så skal hun sådan set give sin tilladelse. Men han sagde, om 14 dage, der sejler vi til Grønland, og på årets sommertogt, så der bliver rig lejlighed for at tale med hende der. Så det var aftalt vi så. Da han så kom hjem igen fra sommertogtet, så kontaktede han mig, og så sagde han, at han havde forelagt ideen for dronningen, og dronningen, hun var med på ideen. Så jeg skulle være velkommen ombord i Dannebrog og fotografere så meget jeg lystede, og skibets besætning ville være mig behjælpelig. Så sådan kom vi sådan set i gang med det her lille projekt. Jeg skal lige sige lidt om mig selv. Jeg er oprindelig maskinmester uddannelse. Jeg har været værnepligt i Søværnet, jeg har været flotilchef i Marinehjemmeværnet, jeg har altid interesseret mig for de grå skibe, og Dannebrog er godt alt andet end gråt, men det er stadigvæk flådens skib nummer 1, kalder man det. Og jeg har skrevet en hel del bøger om de grå skibe, så nu skulle jeg altså skrive en bog om et hvidt skib. Og historien starter faktisk langt tilbage i historien, fordi de danske konger har altid sejlet rundt i riget. Og i gamle dage, der var det meget begrænset, hvad der var af veje. Så hvis man skulle rundt i riget, så sejlede man. Og det begyndte kongen tidligt på, og det var ikke altid, at han sejlede med et af flåden af 500 år gammel. Det var ikke altid, at han sejlede med et af flådens skib. Nogle gange kunne det også være private skibe, og grund til, at jeg lige viser nu et billede af Christian den 6. lystjagt, Ørnen, det er fordi, det var også et, på en måde et kongeskib. Og grund til, at jeg lige viser det her ret lille skib, det er fordi i Rigsarkivet, der findes en beskrivelse af Ørnen, og det man fremhæver ved skibet, det er, at i skibets kahyt henne agter, som man kan se her,
Der var faktisk fuld ståhøjde for en mand, og det var åbenbart lidt specielt i så forholdsvis små skibe på det tidspunkt. Men ørnen, den går tilbage i historien. Når vi så kommer lidt længere frem i historien, så begyndte man at bruge maskindrevne skibe der i begyndelsen af 1800-årene. I 1824, der har vi det første maskindrevne skib i Danmark, som blev brugt af kongen, nemlig hjuldamperen Kiel. Og den er der et billede her. Hjuldampere havde den kæmpe fordel i forhold til sejlskibe, at selvom der ikke var noget vind, eller man ligefrem havde vinden ret imod, så kunne hjuldamperen komme frem. Så det var virkelig, virkelig en revolution inden for skibsfarten, da man begyndte at få de dampdrevne skibe. Der var en eller flere kedler i sådan et skib, og så var der en dampmaskine, og så havde man hjul på, som kunne skubbe den frem, og senere fik man så skruer henagter. Men der var man med på beatet fra starten, hjuldamperen Kiel. Senere så kom hjuldampskibet Slesvig til, som blev bygget i Glasgow. I starten var det sådan, at Ordersværftet, som havde bygget skibet til flåden igennem 300 år og mere end det, der havde man havde ikke den viden, der skulle til at bygge både stålskibe og også med meget af det her maskineri i. Så de første, dem købte man ind i England, og så fik man hurtigt luret englænderne kunsten af. Så man købte hjuldampskibet Slesvig og Kiel, som vi så inden, og så lærte man så meget som muligt af det, og så kunne man selv begynde at bygge. Og så i 1880, der byggede man så det første egentlige kongeskib, det første Dannebrog, som var bygget som kongeskib, som ikke var noget, man havde købt ind, som havde været beregnet til noget andet. Og det var også et hjuldampskib, og der ser vi Dannebrog her med sine to skorstene, og det er et af de store skovhjul. Der var altså et stort skovhjul på hver side af skibet. Det blev kommet i tjenesten i 1880, og så kunne kongefamilien begynde at bruge det. Men det var faktisk, det var lidt kort i det, fordi den gamle konge havde haft en årlig rejse, hvor man skulle ned til Lübeck, og hvis skibet var for langt, så kunne det ikke sveje rundt i Lübeck. Så derfor forlængede man det i 1906-7, da man ikke havde det rejsemønster mere, da kongen var faktisk død, og der var kommet en ny konge til Frederik den 8. Så der forlængede man det. Så det der med at forlænge et skib, det er ikke noget supermoderne, hvis der er nogen, der tror det. Man skar simpelthen skibet over i tre dele. Man skar det over lige inden maskinrummet og lige efter maskinrummet, og så trak man det fra hinanden 6 meter i hver retning, og så kunne man indsætte nogle nye sektioner i skroget, og på den måde forlænge skibet. Her ser man den så, hvor den er blevet noget længere og meget mere elegant i det. Nu har den også skiftet farve. Det var sådan, at dronningen, den nye dronning, hun brød sig ikke om den der sorte farve. Så nu blev det i 1913 malet i meget moderne farver med hvidt skrog og okkergule skorstene. Og der kan man se, hvordan den så ud, efter at den var blevet forlænget og i den her smukke hvide bemaling. Altid når den kongelige familie var ombord i Dannebrog, og man sejlede togter i danske farvande, så blev der taget et billede af besætningen og de kongelige, og det har vi også her. Her kan vi se kongen og dronning Alexandrine og de to prinser. Her kronprins Frederik, som senere blev til Frederik 9., og arveprins Knud, som hans bror senere blev til. De to drenge, de fik en fuld søofficersuddannelse senere i søværnet, og de sejlede begge to i mange år som officerer i søværnets skibe. Og de fik en livslang kærlighed til både søværnet og til skibe og til havet. Når man skulle længere væk end de indre danske farvande, så sejlede man en gang imellem. Det var ikke så tit, at man kom rigtig langt væk. Men så var hjuldamperen ikke specielt egnet ude i det åbne Atlanterhav. Så da man i 1921 skulle en tur til Færøerne og besøge den
den nordlige del af riget, noget af den nordlige del af riget, så udrustede man søværnets krydser Valkyrien som kongeskib, og den kan man se her på en færøsk fjord med mange færø både omkring den og krydseren flager med signalflag over toppene, så det ser rigtig festligt og godt ud, og det skal det selvfølgelig også være i sådan en anledning, 1921. Ombord i et krigsskib, der er ikke særlig meget plads til at bo på, fordi der skal være plads til krudt og kugler, kanoner, maskineri, brændstof, og besætningen må så nærmest klare sig med det, der bliver til overs. Så til daglig, der havde man så en officersmesse til skibets officerer, og man havde en sergeantmesse, og man havde banjer til de menige, men ombord i sådan et forholdsvis stort krigsskib, specielt efter danske forhold, der var der ikke ret meget plads. Så da man skulle ud på det her kongetogt, så fik man bygget en rygesalon, og den kan man se, den er sat på heroppe. Den blev bygget ude på Orlogsværftet, rygesalongen, og det var sådan, at ellers så benyttede de kongelige selvfølgelig officersmassen, og de havde også fået de bedste logager, så chefen var flyttet ud af sit logager, så var de kongelige flyttet ind der, næstkommanderende var flyttet ud, så var han rykket ned, så havde chefen fået det. Og på den måde, så rykker man rundt på det hele, men der er ikke meget plads ombord i sådan en kriger her. Så rygesalongen til de kongelige var en rigtig god gave til skibet, så kunne de kongelige gå derop og have lidt privatliv fra skibets officerer, og skibets officerer kunne have lidt privatliv for de kongelige. Så her kan vi se Christian den 10. i midten der, og hans bror, der senere blev konge af Norge, og blev til kong Håkon. Da man senere i 1926-38 skulle på yderligere togter op til Færøerne, så kan man sandelig se her, der er man så med et større skib, altså rigsskibet Niels Juel. Men se, hvad man har her. Her har vi rygesalongen. Da man var færdig med kongetogtet med Valkyrien, så kunne man løfte rygesalongen af, sætte den ned ind på Holmen, sætte den på depot, og når man så skulle ud på tur igen, så kunne man genbruge rygesalongen. Så det var meget praktisk. Her kommer så et par billeder indenskibs fra den gamle hjuldamper Dannebrog. Og grunden til, at jeg viser dem, det er fordi, at meget af det interiør, som var ombord i hjuldamperen, det går faktisk igen, og i den dag i dag, der findes det ombord i den nye Dannebrog. Det var gedigne ting ude på Orlogsværftet, der havde man alle former for håndværkere. Man havde selvfølgelig skibbyggere, tømrere, snedkere, arkitekter og alt muligt. Så da man byggede hjuldamperen, så fik man selvfølgelig nogle af de absolut dygtigste snedkere ude på Holmen, og de bedste arkitekter tegnede nye møbler, og snedkerne snedkerede de nye møbler, og dem fik man så ombord i hjuldamperen. Og her kan vi se spisesalongen i 1931. Det er en serie billeder, der er taget, da skibet var taget ud af drift, men inden at det blev lagt op. Og her kan man se et stort spisebord med en stor understøtning indenunder, så det kan trækkes ud, så der er mange mennesker, der kan spise om det. Det var der godt nok ikke plads til i den gamle Dannebrog, men man kunne i hvert fald øge kapaciteten, og der er også stole her. De findes den dag i dag, og så er der også et ur herinde, det kommer tilbage til, når vi kommer over til den nye Dannebrog. Så den gamle hjuldamper, her kan man se det her meget markante ur, og det findes den dag i dag. Her er det noget møblement fra 1880'erne eller begyndelsen af 1900-årene, så nogle lette kurmøbler, som var højeste mode på et tidspunkt. Og her ser vi en så sjælden ting, som dronningens soveværelse i hjuldamperen Dannebrog, og her kan hun sidde og få den hår, og der er sandelig også en håndvask over til venstre. Det var ikke store gemakker, fordi der var generelt ikke så meget plads, og det er der sådan set heller ikke i den nye Dannebrog. I 1934, der bliver den gamle Dannebrog slæbt væk fra Holmen, og den skulle hugges op, den var færdig. Den nye Dannebrog var man begyndt at planlægge nogle år inden, og den blev faktisk taget i brug i 1932, det kommer tilbage til lige om lidt. Men den gamle Dannebrog, den bliver slæbt væk fra Holmen, hvor den
ellers holdt til de sidste 50 år. Når man skal til at tegne et nyt kongeskib eller projektere et nyt skib, så skal man finde ud af, hvad skal skibet kunne. I dag, hvis det er et nyt krigsskib, så har man noget af de grundlæggende militære krav. Hvor langt skal skibet kunne sejle? Hvad skal det have af våben? Og sådan noget. Men med et kongeskib, der er det jo noget andet. Det er i høj grad også noget med, hvor langt skal skibet kunne sejle? I hvilke farvandsområder skal det kunne sejle? Hvad kan man forvente af vind og vejr i de her områder? Nu er der altså ikke Lyngby Sø eller noget andet, hvis man skal op til Færøerne, og senere sejler man også til Grønland, så skulle man have der et skib, der var ret sødygtigt. Så skulle man selvfølgelig også have et flot skib, det skulle være præsentabelt, og det skulle ligne et kongeskib. Så man begyndte at slå nogle streger på noget papir. Det er jo betydeligt billigere og hurtigere og nemmere, end at begynde at bygge noget. Så man slår nogle streger, og så er der nogle skibsingeniører, som begynder at regne på skibets stabilitet, hvor mange hoffolk skal der være plads til, hvor mange gæster skal de kongelige kunne have, hvor langt skal skibet kunne sejle, hvor hurtigt skal det kunne sejle, og alt sådan nogle ting. Og det går der en del tid med for at planlægge alt det her. Men her kan man se nogle af de første projekter, det oppe øverst til venstre, det var faktisk et dampskib, men man kan se, at man er lynhurtigt gået væk fra hjulene. Man havde der i sidste i 1800-årene fundet ud af, at fremdrivningen ved skibsskruer placeret under vandet, det var betydeligt mere effektivt, og det gav også en mere sikker sejlads, specielt hvis man skal ud på dyb vand. Og Nordatlanten, hvis man skal til Færøerne eller Grønland, så er en hjuldamper ikke egnet. Der skal nok ikke meget fantasi til at forestille sig, at en ordentlig blæser ude i Nordatlanten, det kan simpelthen smadre de her skovhjul fuldstændig, så det hele det bliver pulveriseret. Man havde også planer, i starten regnede man med, at det nok skulle være et dampskib, men det fandt man så ud af, at det gik man alligevel væk fra. Fordi vi var så heldige, at vi havde B&W Motorfabrik, som lavede dieselmotorer, og som blandt andet havde lavet verdens første oceangående handelsskib, Zealandia. Og man havde rigtig gode erfaringer med dieselmotorer. De var driftsikre, de var brændstoføkonomiske, og det var dansk produceret, det var dansk tænkt. Så B&W, de kom ret hurtigt ind og sagde, at de kunne tilbyde at lave motorer til Dannebrog, som ikke gav rystelser i skibet. Altså nogen kan sikkert huske, hvordan de gamle storebæltsfærger, når de skulle vende ind i færgelejet. Nu er det selvfølgelig også fordi, at der var meget lavt vand, men meget kraftige vibrationer. Det er der i hvert fald nogen, der har sejlet med storebæltsfærgerne, der kan huske, at kaffekopperne står og hopper og danser, og det er jo ikke sagen ombord i et kongeskib. Men B&W sagde, at de kunne i hvert fald lave motorer, som skibet kunne sejle fint med, og uden at der ville være vibrationer eller andet ombord i kongeskibet. Her er man så et par projekter, der findes mange projekter, men her er så yderligere et par tegninger, og nu begynder det at ligne det skib, som vi kender i dag. Det skulle være et dieseldrevet skib af sikkerhedshensyn, og andet så kom der to hovedmotorer. Hovedmotorer, det er det, der driver skibet frem gennem vandet. Der var to propeller, altså to skruer og to propellerakseler. Så skulle man få enten havari på en skrue eller en aksel eller en af motorerne, så kunne skibet stadigvæk sejle videre på det andet fremdrivningssystem. Så har man også ombord i et skib hjælpemotorer, og hjælpemotorer, det er ikke nogen, der hjælper til at skubbe skibet frem, men de laver, hjælpemotorer laver faktisk elektricitet, altså el til skibet, og det bruger man til mange forskellige ting, til pumper og alt muligt andet. Men man skelner mellem hovedmotorer og hjælpemotorer. Hjælpemotoren laver strøm, og hovedmotoren driver skibet frem. Og sådan her skulle Dannebrog komme til at se ud. Så skulle skibet selvfølgelig bygges ude på Orlogsværftet. De har bygget skibet til søværnet igennem 300 år ude på Holmen. Og der skulle man selvfølgelig også bygge den nye Dannebrog og gå ud på et civilt værft og få den bygget der. Det ville være fuldstændig utænkeligt. Uden tvivl, både for majestaten og for alle de folk på Orlogsværftet, og for dansk skibsbygning i hele taget, den skulle selvfølgelig bygges på Orlogsværftet, og her står den på en af bedringerne i januar 1931. Nogen kan sikkert genkende det markante pakhus lige over på den anden
på den anden side af havnen. Og lidt til venstre på parkhuset, det kan man ikke se her, men der ligger Amaliehaven, så har man måske lidt styr på navigationen i forhold til København. Men her begynder skibet at træde frem. Man kan se, at kølen er langt, og der er rejst et skot. Og så er det bare med at gå i gang. Her er man kommet lidt mere op i højden. Der går nogle kranbaner til hver side, kan man se. Og der kunne man altså løfte tingene ombord, og så kunne man nitte det hele sammen. Man svejsede ikke i 1931. Man kendte godt til det, men det var meget lidt brugt, og det var hovedsageligt på krigsskibe, altså de grå modeller, hvor man brugte det til nogle ting. Fuldsvejset skibe, der skulle man længere hen i 30'erne, og fuldsvejset handelsskib, der skulle man helt op i 50'erne. Men derfor kan man sagtens bygge. Her kan man se nitningen, og det var brugt, siden man begyndte at bygge stålskibe i midten af 1800-årene. Og nitter er sådan set, at hvis man forestiller sig to stålplader, som er lagt oven på hinanden, ikke direkte oven på hinanden, men ind over hinanden, så borede man nogle huller igennem både den ene og den anden stålplade, og så havde man en nitte, det var sådan en bold uden noget gevind på, men med et hoved i den ene ende, og så var den glat i den anden ende. Og så kan man se her, der har man sådan en ovn her, hvor man har nitterne, og der er rødkød, der gløder man den til en bestemt temperatur. Her står der en nittedreng. Hans ansvar, det var at holde nitterne ved den rigtige temperatur. Så havde man en mand stående inde på indersiden af pladen her, og så smed man nogle rødglidende nitter ind til ham. De blev så proppet igennem begge huller, og så står der en nitter her med sådan en tryklufthammer. Og så når nitten kom ud på den anden side her, så bankede man simpelthen hovedet flat. Så og på den måde kom de to stålplader så til at hænge nogenlunde sammen. Men hele det smarte ved det her, det var, at når nitten var rødglødende, stål, det trækker sig sammen, når det køler af. Så når nitten den kølede af, så trak den sig virkelig sammen, så stålpladerne kom til at sidde fuldstændig tæt sammen. Så kan I se, at der er virkelig mange nitter, der skal sættes i her. Så når man bygger et nitteskib, så er det i 100.000 vis af nitter, og er det store skibe som Titanic eller andet, så er det i millioner af nitter, sådan et skib er sat sammen i. Men det er ikke noget, man bruger mere til nybygning. Det sluttede i 1950'erne. I dag er så godt som alle skibe, altså stålskibe, de er svejs sammen. Men Dannebrog er den dag i dag stadigvæk nittet sammen. Så er vi kommet hen til 10. oktober 1931, hvor skibet er ved at være klar til søsætning. Og her kan man se, at det står på bedingen. Det har vokset så højt og smukt, og det er blevet malet i de hvide farver. Man kan se de to kranbaner. Nogle af de der kranbaner kan man stadig se ude på Holmen i dag. Man skal forestille sig, at operaen ligger til venstre for billedet her. Og den bygning, pumpehuset herovre med den meget markante skorsten, den står der stadigvæk. Det er fordi, der er en stor dok her i midten. Og når man havde taget et skib ind i dokken, der er en port for enden. Når så skibet er inde i dok, så skal man have tømt den for vand, og det er et kæmpe arbejde. Men der havde man så nogle store pumper stående inde i pumpehuset, og så kunne man tømme dokken for vand. Så den her bygning, pumpehuset, den står derude i dag, og den kan man se, hvis man er derude. Og man kan se der, hvor Dannebrog blev bygget, der er parkeringsplads i dag. Men et par af de her kranbaner, jeg tror faktisk den her, så en, der ligger til højre for, de er derude, og de er bevaret som et minde om den industrihistorie, som der var på Holmen for nogle år siden. Jeg tror, det var LO, jeg gjorde i hvert fald en stor forening, der ville bygge et stort højhus derude. Og efter min mening, så blev det heldigvis stoppet, fordi området her, det er industriens vugge, hvor man begyndte at bygge skibe til søværnet for lang tid siden. Eller i hvert fald fra omkring 1920 byggede man de fleste krigsskib ude på Dokøen, og det her er en del af Dokøen. Men der blev Dannebrog bygget, og her ligger den klar til at blive søsat. Nu skal vi se her. Der er lige et teknisk problem.
Vi har lige en frosset PowerPoint her.